prins Henrik, velkommen til Nordin. Kunne deres kongelige røvhul tænke sig at stille op til Australian Open? Ja, sådan er for stor mave. Min mave, er for stor, jeg har spist. Mange ting, jeg ikke stiller op. Jeg har meget dårligt, jeg er influenza. Jeg kan ikke bare stille op. Hvad mener de om, at Adam Holberg ikke deltager? At det diller man, at Adam Holberg er måske med. The thing, er holdmænd betragtet som en farlig outsider. Hvad tror de deres konge i røvhul? Nej, jeg kan ikke spille tennis nu. Jeg har spillet tennis før, men jeg er for dyk, ja. Jeg har været til fødselsdag. 75 år siden fødselsdag. Deres højre har et hårdt program. Vi skal have tak for deres tid. Det er sandt, ja.